Hej, min mand. Her er Alvin og Patrick med en lille nytårshilsen. I 2011 var det faktisk ikke så mange, der døde i trafikken som 2010 eller 2009. Det er rigtig flot. Men jeg tror godt, vi kan gøre det endnu bedre til det nye år. Jeg ved præcis, hvad du mener. Nytåret er en tid, man giver status. Hvordan er det sidste år gået? Har jeg kørt ordentligt i trafikken? Fik jeg scoret alle de damer, jeg skulle? Nej, Patrick, ikke scoret damer, det er alvor. Ja, det er det her sgu også. Jeg mener det. Ja, det gør jeg faktisk. Hold kæft nu, din jævla idiot! Alt kan ikke handle om at score dame, Patrick. Fatter du det? Brug hovedet, når du kører bil. Ellers skal du ikke regne med, at du kan score dame næste år, okay? Yes. Men godt nytår derude. Kør forsigtigt. Skål. Patrick, ring efter en taxa. Hvad i helvede? Har du købt alkoholfri champagne? Ja. Ja, jeg tænkte, så slipper vi også for alle de der taxaer der. Så jeg kører i hvert fald den ene vej. Godt nytår derude. Hvad, chef? Skal du med? Så er det nu. Ja, kom.